It arrived! Det kan jeg virkelig ikke finde ud af det her. Hvis det er barbels. Jeg har ikke rigtig fået de der barbels i lang tid. Jeg tror sådan en med sådan noget, det var sådan en med sådan noget fudge eller sådan noget hed den. Nå. Det jeg har her, det er nok den, top of the line streamerpakke, som mange bruger. GoXLR, SM7B og så en rød PSA 1-arm. Grunden til, at jeg købte det her, det er fordi, vi stod i en situation i sidste uge, hvor det var, at jeg skulle til over til Astralis Nexus. Og jeg har sagt til Astralis Nexus, ved du hvad? Det udstyr, I har, det er simpelthen for blare. Altså, William på 14 år har lige så god mic og cam setup derhjemme, og det fungerer ikke, når jeg, du ved, stor streamer, 200.000 followers. William skal ikke have bedre setup end mig. Jeg ved ikke, hvorfor vi er så super, William. William, han er flink, han har setup. Så jeg har investeret i et rejselyd, fordi jeg har så meget lydstyr her, og det er stationært meget af det, og der er rigtig mange kabler det ene og det andet. Så jeg har investeret i sådan et slags rejselydstyrspakke, så jeg ligesom har noget, jeg kan tage med til events og så videre, fordi at, ja, altså, alle steder, der har lidt respekt for sig selv i forhold til streamingudstyr, de køber de tre ting her, så er lyden bare perfekt, sådan som den skal være, så har jeg bare valgt at investere i det selv. Det koster hele lortet samlet, 2600, 3600. Hvorfor ikke bare gå GoXLR Mini til rejse? Det er fordi, en GoXLR Mini, det mener jeg ikke, den virker til en Azure. Fordi der ikke er nok power i den. Den skal være strømdrevet. Så det er lidt usikker på, om den er god eller ej. Den skal vi ikke have lov til at høre stilsøgsmikken. Hvorfor gør du ikke bruge den af Beacon Mic? Nå, men det gør jeg også. Men det er fordi, at Beacon Mic, den bestilte jeg for en måned siden. Det der, det bestilte jeg, fordi jeg skulle bruge det i torsdags. Men så nåede det ikke at komme, og så lidt noget blare. Det gør den jo, du mister et par justeringer, men ellers er den i god nok energi. Ja, okay. Jamen det er, fordi jeg gerne vil have de justeringer der. Den mikrofon, jeg havde på Nexus, den kommer jeg stadig til at bruge. Men den købte jeg jo, fordi at jeg ligesom godt vil for det første teste, om det var noget for mig, og så for det andet, for at lave en video med den. Intro musik. God gamle Call of Duty videoer. Men det er fordi, at efter jeg er kommet med i min nye management, så er vi allerede i gang nu med at sidde og planlægge både events og streams, som bliver next level shit. Jeg skal blandt andet, jeg ved ikke lige, det er ikke helt officielt endnu, men jeg skal lave et meetup over i København i næste måned, hvor jeg skal streame derfra. Så der skal vi blandt andet bruge noget af det gear her. Velkommen til Ticket med Gex. Kan man ikke hver dag, man ser folk knappen hende bare lege til deres meal prep, er det ikke rigtigt? Velkommen til GH. Så, men der kommer meetup i København inden længe, som jeg også snart kan annoncere, hvad der kommer til at ske, og det ene og det andet.